sider ind. Der er faktisk indlæg i den her. Lad os tage den fra. Så er det nok den her. Yes, lad os nu bare beholde den så. Det er nummer 14 her. Anders Sand Ekstra 1980. Kan vi så lægge op her. Og det her Anders Sand Ekstra dublet indlæg, må lige kigge på det senere. Det er dem her, hvor der ligger originalt indlægget i det, må lige kigge på det. Senere der. Og skal vi lige sortere dem fra her, som jeg var bekendt at give væk. Så tror jeg, vi skal tage en pause. Og ved du, er nu en splittet igen video. Men må du tage en pause alligevel. Så den er løs her. Vi gider ikke give den væk. Klippet huller i forsiden, så den vil vi heller ikke give væk. Et eller andet noget mærkeligt papir her, der kan jeg nok godt give væk. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, den op. Skal jeg lige rive det af her? Det skal vi godt gøre. Åh, den er sådan lidt slatten og reddet forsiden, så gider vi ikke at give væk som gave. Men jeg har jo ikke engang 1000 nu. Jeg har jo ikke engang 1000 dublader nu, jeg kan give væk. Den her er løs. Den er helt løs. Men det vil jeg få med tiden, hvis jeg fortsætter sådan her, så vil jeg få flere og flere jo. Og dublader, jeg kan give væk, plus min egen samling bliver pænere og pænere. Også løs, men så kan jeg jo sælge min egen samling måske til 5 kroner per plade på et tidspunkt. Så meget tror jeg ikke, man kan få det. Jo, jeg har en komplet en. Jeg bestemmer jo selv prisen her. Nej, jeg har sådan en komplet Anders Sandblad samling med 4.000 blade. Så 5 kroner per plade, det er 20.000. Og hvis de synes, det er for meget, jamen, så må de selv samle det. For den her er reddet sådan lidt på bagsiden. Jeg synes, den er reddet for meget. Lad os tage den fra. Mindst synes jeg, omslaget skal være rimeligt. Der skal ikke være sådan en stor ræde i, synes jeg. Så. Det er affaldsbladet, det her. Jeg lægger lige den væk. Og det her, det er dubletter her, som bare kan gives væk. Dem kan jeg sortere en anden gang, det ligger jo ikke i orden, så lad os bare lægge dem op i min dubletkasse her. Så er den faktisk helt fuld. Ja, så mangler vi ja, så mangler vi 81 og alt muligt. Jeg mangler at sortere de, men de er ikke sorteret de her endnu. Og så mangler at sortere de her også. Og det er mine dubletter her. Så er den faktisk fuld. Kan vi lægge en kasse mere her? Der er med alle de fire her. Det er nogen, jeg kan give væk.
Yes, men lad os holde en pause. Jeg gider ikke mere i dag. Jeg må fortsætte i morgen, så har jeg noget at lave i morgen også. Så vil jeg lige vaske hænder, så begynder at uploade det her. Og klokken er også 7:06 snart, så skal jeg også tænke på at lave mad. Så optaget 70 minutter, det er så 5 dele. Det er affaldsbladet. Jeg tror ikke, jeg læser de her ekstra hæfter. Lad du bare lige være nu her. Jeg tror lige, vi rykker den rundt. Det er så dem, jeg læser til sidst. Nej, de her var sådan lagt lidt i oven her. De skal så se bare læse, så smides ud de her. Så vil jeg fortsætte med det. Får sorteret det sidste ud her, og de skal også sorteres ud her. Jeg kan lige fjerne den her, så jeg ikke snubler over den her. Så skal jeg faktisk bare sortere den, må lige gøre i morgen så.